mennesker her. Jamen, hvad sker der? I er kommet for tidligt. Nå, jamen, der er sgu da i det mindste en scene, så... Og hvad laver I der? Jeg plejer at optræde alene. Vi skulle faktisk til at spille revy. Nu? Jamen, jeg er der kommet for at lave min one-man-show. One, you know. Jamen, vi har altså bestilt salen. Men det kan være, der er sket sådan en dobbeltbukning. Vi kan lige spørge Hanne. Hanne! Hanne! Der står sådan en one-man her, og siger, at han skal være her. Nå, har ikke bestilt noget. Bestilt? Jeg plejer sgu da ikke at bestille, når jeg rejser rundt her i udkanten. Jeg plejer bare at gå ind i de tomme forsamlinger og stille stoler op. Vi er altså sådan set godt i gang. Jamen hvad så med mit show? Jeg kan da ikke være her i udkanten i flere dage. Men vores revy er ikke så lang, så måske kan du godt nå at være med her også. Okay. Jamen, det lyder sgu da egentlig meget sjovt, det med revy. Jamen, så gå i gang da, men hvordan plejer I at starte? Sådan her med en sang for eksempel. Okay. Du kan lige få et tekst. Ja. Velkommen til det gamle Harndrup. Velkommen til dette kære sted. Velkommen til det sjov om byen. Eventyr folk, der rejser hele byen rundt. For at få et lille glimt af hvad der sker. Harndrup er byen. Harndrup er byen. Det er nu, det er her, det er nu, som det var en anden gang. Tror elev, han er klar. I kan se, han kigger op. Er på stemningen i top. Må der lige kan følge trop. Giver de gas og fuld på tæt. Så fortæl, Så fortæl, så fortæl, så fortæl, så fortæl, fortæl, fortæl. Velkommen til det gamle Harndrup. Velkommen til dette kære sted. Velkommen til det sjov om byen. Her er det hele sig i sine søn. For at give et lille glimt af hvad der sker. Harndrup er byen. Harndrup er byen. Det er nu, det er her, det er nu, som det var en anden gang. alle venter på dig, Jens. Hvorfor venter du på dem? Når det var vel ikke så længe. Vi gør handlingen for lang. Vi må hellere gå i gang. Kom i gang, Gå i gang. kom i gang, Gå i gang. kom i gang, Gå i gang. gang. Velkommen til det gamle Harndrup. Velkommen til det kære sted. Ja, velkommen alle kvinder. Og velkommen alle mænd. Harndrup er byen. Ja, og vi er straks tilbage med udsendelsen Harndrup med udkant. Sig mig engang, hvem er den mand, der er kommet ind i vores revy? Kender du ikke ham? Ida Gentberg. Ham der plejer at være inde i fjernsynet. Ja, er vi klar til optagelse? Så vi prøver at lege? Godt, så kører vi. Yderdanmark skal ind i varmen. I de små samfund lurer butiksdøden. Der er frygt for parallelt samfund. Der er så dejligt ude på landet. Udkants Danmark. Ja, det er derude endnu, udkants Danmark. Men skal det være så kedeligt, alt det vi hører om? Er der slet ikke noget at more sig over længere? Hvad nu, hvis man tager derud? Ikke permanent selvfølgelig. Bare 2 døgn. Kan man så få serveret en lille kop dampende selvironi? 48 timer. Lige nok til at
indsnuse de lokale luftlag og se, om ikke der skulle være en lille lys i mørket. Duk, duk. Hvad så, Harndrup? Er I der? Ja! Jeg sagde, hvad så, Harndrup? Er I der? Ja! Ja, I er der også. Jeg har kigget på det lokale erhvervsliv her. Der er meget positivt at sige. Jeg gik en tur ned af hovedgaden her. Derude, der kan man få en aksmester til hården. Herover er den lokale limousineleverandør. Herinde, et kæmpe storcenter. Der skal man ikke stjæle. De sætter sig bare på dem. Længere nede ad gaden, der er en lille oase, hvor man kan få serveret læskedrikke. Endnu længere op ad gaden, der har de Danmarks vel nok største og flotteste kolonihave. Og inde i den, der er en krypt, og der sidder en lille mumie og synger Sigfrid Pedersen-viser. Men, sig mig nu, vi har jer. Er der ikke andet erhvervsliv her i en såkaldt udkantslandsby? Jo, der er da Lars og Karsten. De pudser vinduer. Okay. Det er da Lars, der er lige der. Jamen Lars, så fortæl. Jeg er vinduespudser, jeg holder af mit job. Jeg kravler op ad stigen, og når jeg kommer op, så kan jeg kigge over byen i klart vejr over hele byen. Hvis du kunne se, hvad jeg kunne se, når jeg pudser vinduer. Hvad er det, jeg pludselig ser? Hvad må Karsten laver her? Hvad skal han i mit kvarter, når jeg pudser vinduer? Ja, han er vinduespudser. Han holder af sit job. Han kravler op ad stigen, og når han kommer op, så kan han kigge over byen og give jer et helt nyt syn, så I kan se, hvad han kan se, når han pudser vinduer. Hørste folk i røv og dold, nej, der er ikke brug for tolk. Jeg er forbavset over folk, når man pudser vinduer. Det er meget sket, det her revy. Men Lars, hvad laver du så, når du ikke pudser vinduer? Jeg havde tænkt mig at se, hvad du laver nu, du er kommet her til Harndrup. Jeg synes faktisk, det var et noget tamt program. Du har fået strikket sammen om Bones og den selvbygger. Det vil ikke ske her. Der er masser af originaler, han kan møde. Det har vi dog i Bones. Men borgmesteren, Morten Andersen, han sørgede for, at de var gemt væk alle sammen. Dengang at Gentberg, han var det her. Var de gemt væk? Så tror jeg da. Ja, Bones, det er jo en fin turistby med sejlere fra fjern og fra nær. Og man skulle jo nødig have optaget alle originalerne. Det her vist originalerne. Og så få dem vist frem i fjernsynet. Hvad vil alle de fine sejlere, du ikke tænke? Jeg har da ellers hørt, at Bruce Willis, han holder til ude i Bogense med sit skiv. Ja, der kan du bare se. Bruce Willis, det er da ikke kendt besøg. Ja, jeg vidste slet ikke, at Bruce Willis havde været i Bogense. Nej, ja. Bruce Willis? Hvad fanden snakker om Bruce Willis? Ja, det gjorde du sgu da. Jeg sagde Bruce Willis. Den gamle brugsuddeler her fra byen. Nå. Hvem kan så egentlig være for ham? Han har egen rengøringskone. Ja, vi må videre. Ja, men Lars, hvor skal du egentlig hen nu så? I Humlen? Lidt kongelig har man vel over her. Ja, selvfølgelig. Fuglekongen af Bogense. Jeg bukker mig i støvet.
hvad jeg kunne se, når jeg pudser vinduer. Gintberg, kom du bare an. Jeg skal vise dig, hvordan du skal fange dette an. Du skal pudse vinduer.